lade børnene lege med musikken inden for et solsystemsunivers, hvor de ligesom kan sætte nogle planeter til at køre rundt om en sol, der så har en grundtone, og så har hver planet en gruppe for orkester, det så repræsenterer, og så kan man ligesom tage dem på og få dem til at spille sammen. Så det er sådan en måde at gå på opdagelse i musikken, og så kan de selv, ved at påvirke planeterne, så kan de få dem til at spille noget andet musik. Og så har jeg sådan lavet et kompositionssystem, så det hele ligesom går op i noget højere enhed, så uanset hvad man spiller, vil det altid på en eller anden måde lyde godt sammen. Så det var en lidt sjov opgave at dels finde på selve konceptet, så det havde noget læring og noget sjov i sig, men så det også ligesom kunne give mening musikalsk. Og så skal det også, altså det er også ret vigtigt, at det er også sjovt for børn, så derfor har vi også lavet mange af de her sjove lyde, som også skal være i appen. Så det er ikke bare klassisk musik, men altså de kan gå ind og tage fat i de her planeter og kaste dem væk, og så kommer der sjove lyde, som så blander sig. Og de kan også tage en planet og kaste den modsat sin bane, og så spiller musikken baglæns og sådan nogle ting. Så det, vi prøver at gøre det så spændende at gå ind i som muligt, men også så man ligesom kan skabe sit helt eget musikunivers.